hørebrættet for mig er blevet lige så naturligt som at have briller på. Men når jeg så hørebrætter af, så er det som, jeg lægger en stor dyne ind over, og en hel masse går tabt. Jeg kan ikke engang høre ekkoet, når jeg stiller det ind. Men med hørebrætter på, der kan jeg høre alting, det gør. Altså, baren for os er, at vores hørehæmmede begynder at glemme, at de går med hørebræt. De skal fungere normalt og ikke tænke på det. Tager det på om morgenen, og måske endda glemmer at tage det af, når de går i seng om aftenen. Det er det, der er målet for det, vi laver. For mig har det været en fantastisk gevinst at miste hørelsen stille og roligt. Og så opdager jeg lige pludselig, hvor meget jeg er gået glip af. Og det er jeg, hvis man bruger et fortisk udtryk, er bøget over for, at jeg får lov til at opleve. Altså, det handler om at lave den rigtige lyd for slutbrugeren. Ikke kun det at få forstærket lyden, fordi det kan alle hørebrætter i verden sådan set gør. Det er, når situationerne bliver lidt svære, problemerne opstår, og det er her, SpeaceGuard gør noget, som er unikt. Det er evnen til at holde tingene på det rigtige sted i lydbilledet, at man kan følge flere talere samtidig, og når så fuglen begynder at synge, man går uden for døren, jamen så bliver fuglen der, hvor den skal blive i lydbilledet, og flyver ikke rundt, selvom den står stille. Nu går vi meget i skov, men jeg har altid kunne høre vildtet og udpege det for min kone. Det kunne jeg ikke mere lige pludselig. Jeg hørte ikke en lyd. Det var lige før spætterne. Nå, er der ingen spætter i dag? Nu kan jeg høre vildtet igen. Og ikke den høre det. Jeg kan udpege, hvor det er. Fordi at stereoeffekten i de hørebrætter her er så fantastisk, så jeg automatisk, der er de. Og hvis de står stille, hvor de er lige derovre. Vi lytter selv på hørebrætterne, og vi prøver at forstå den lyd, vi selv hører som normalt hørende, gennem hørebrættet og korrelerer med det, de hørehæmmede udtaler sig om. Og det er selve kunsten i at lave den rigtige lydbehandling, er at forstå, hvad de hørehæmmede siger om lyden, lyt til det selv, og så få den rigtige teknologi og de rigtige lydbehandlingsalgoritmer udviklet. Det er kernen i arbejdet at få det gjort rigtigt. Jeg hører noget, som jeg aldrig har hørt før. Jeg kan høre sådan ting, hvis vaskemaskinen kører ude i bryggerset. Det har jeg ikke hørt før. Altså, jeg kan høre min hund trække vejret, og det sover. Livskvalitet. Det er godt, for det er små ting, men når man først har undværet det og får tilbage igen, så giver det 10 gange mere end mange af de der farvestrålende, glittede blade, der strækker om livskvalitet. Det er de små ting, der tæller, i min verden i hvert fald.